Julix og jeg er taget i vandland ind i Minecraft. Og vi bliver ved med at prøve vildere og vildere ting. Men der sker også nogle ret mærkelige ting undervejs. Men det kan jo bare selv se. Så kurkurele ned af vandrutsjebanen. Oh my god, det er præcis det som i videoen i dag. Men, folkens, hvis I ikke vidste, så kan man altså også få merchandise med kurelaen på. Og det kan man altså få en på geekclubs.dk/chat. Det kan virkelig klart anbefales. Og I kan bare se noget merchandise her på skærmen. Altså virkelig, jeg synes selv, det er noget, der fedeste merchandise i hele Danmark. Så hvis ikke allerede har tjekket ud, så skynd jer ned på linket i beskrivelsen. Det kan i hvert fald klart anbefales. Og lad os så gå i gang med videoen. Hold da op, hvor har det her træ godt nok en flot tekstur. Wow, det ser godt ud. Hvad laver du her, David? Jeg står og gemmer mig bag et træ. Hvorfor står du og siger sådan der på et træ? Du skal da ikke stå og gemme dig bag et træ, når vi er her. Altså, hvad? Undskyld, men du skal da slet ikke spørge mig om, hvad jeg laver. Vi har da aftalt, at vi skal i vandpark i dag, Cedis. Ja, men prøv at... Hvorfor står du så bag træet? Det ved jeg ikke. Du skal se, hvad jeg har taget med. Hvorfor må jeg ikke det? Se, hvad jeg har taget med. Det er min vandpistol. Ja. Cedis? Nej. David? Nej, du skal ikke skyde... Au, det skader meget. Lad være med at skyde mig med en vandpistol. Du skal heller ikke skyde mig med nogen... Au, stop. Stop. Okay, stop. Nu er det ikke sjovt mere. Nej, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt mere nu. Okay, nu dør vi altså, hvis det er. Ja, nu er det ikke sjovt mere. Det skal nej, vi nu er det altså ikke sjovt. Nej. Okay. David, tror du, man skal købe billet herind til, eller hvordan? Tror du det? Altså, hvad står der deroppe? Der står tickets. Nå, der står bare, det er timerne, den er åben. Det gider jeg ikke. Jeg løber bare ind. Hej, hej. Ja, okay, jeg kommer med. Jeg har nemlig årskort. Nej, vi skal ikke skifte, vel? Det gider jo, det skal vi. Vi skal lige hurtigt lægge det ind i vores sådan der. Nå, men det er jo skifterum, David. Man kan få mad herover. Okay, hvad kan man få? Nej, men det er merchandise. Det er da ikke fedt, det her merchandise. Det er da slet ikke federe end vores merchandise. Nej, jeg vil altså også sige, at vores er en lille smule bedre end det her. Ja, det er det altså. Hold da op, men prøv lige at se de her tridents, der sidder heroppe. De er faktisk sej nok. Nej, det ved jeg ikke men helt. Cedis, jeg vil prøve nogle vandrutsjebaner. Okay, vi skal over prøve vandrutsjebaner. Hvad vil du starte med? Jeg vil starte med at prøve den her. Er du klar? Nej, det... Altså, jeg er oppe på toppen af elefanten. David, det er jo en elefant. Det er jo ikke en vandrutsjebane. Okay, prøv lige at se det her. Wow, det var sejt, det der. Wow. Yeah. Wow. Det er så sejt, det her. Jeg var på toppen af giraffen. Prøv at se mig. Jeg kravler op på toppen. Ja. David, ved du hvad? Jeg tror, jeg skal over og prøve en rigtig vandrutsjebane, og ikke det der. Nej, vent på mig. Hallo, jeg vil med. Okay. Hvad er det her for noget? The Void eller The Flush? Hvad skal vi prøve? Eller The Flume? Okay, der er mange forskellige her. Okay, vi skal bare op. Den prøver vi. Okay, vent. Vi skal prøve at se, hvem der kommer først ned. Åh, ja. 100%. Hvad skal man... Okay, den der virker ikke. Order. Det må være The Void, tror jeg. Echo! Hallo! Hallo! Der er ikke rigtig noget echo i den, David. Jo, prøv at se her. Hallo! Se selv. Ja, det er rigtigt. Ja, det kan jeg godt se faktisk. Okay, men hvilken en vil du prøve? Den grønne eller den brune? Jeg vil prøve den her brune en, fordi at den ligner det, som der er nede i... I tror, det er den, der hedder The Flush? Det må det være. Okay. Tror du ikke det? Jo, det tror jeg. 100%. Okay, så jeg prøver bane, og du prøver en grøn rutsjebane. Ja. Okay, er vi klar? Ja! 3, 2, go! Go! Okay. Wow, kom så hurtigt. Hvad svømmer hurtigt? What? Okay. Den har stoppet bare lige inden man røg ned. Men er du ved at være nede, eller hvordan, David? Jamen, det går lidt langsomt, fordi... hold da op, mand. Okay, sådan der. Hej! Så skal man den her vej. Jamen, jeg kan ikke komme ned. Ej, du skal jo bare ned. Så? Jeg gjorde det. Det var da nemt, det der, David. Det var en fed rutsjebane. Jeg følte mig som en rigtig bag, der blev skyllet ud. Altså, jeg ved ikke helt, om det var meningen, du skulle føle dig som en bag i den der, men... Nej. Men det gjorde jeg. Det var sejt. Ja, okay. Oh my god. Nå, men hvad skal vi prøve som det? Men hvad er det derinde? Er det en butik? Hvad er det her? Nej, det er en slip zone. Det regner herinde. Det er en regnskov. Hæ? Regner det? Prøv at se, det er glat over det hele. What? Men regner det ved dig? Det regner ikke ved mig. Det regner ved mig. Det er da helt glat her. Og hvad er det her for noget? Vi har et kort over hele vandpakken. Held og lykke med at finde rundt nu. Ha! Kom så! Jamen, nu kan vi ikke vi skal videre! Okay. Der er en kæmpe pool her! Oh my god, jeg lægger mig lige her. Men ved du, hvad der er vildere end poolen? Den der vandrutsjebane deroppe, vi skal op og prøve den! Kom så! Jeg skulle til at sige B-rutsjebane, men den der, det ser altså også vild ud. Nej, B-rutsjebane var altså ikke særlig fed i forhold til den her, tror jeg ikke. Den hedder Space Jump! Vi skal hoppe på rummet! Space Jump! Wow! Okay, er vi klar til det her? Altså, jeg tror, den kommer til at være vild, den her. 3, 2, go! Go! Okay, kom så. Hvorfor så så hurtigt? Okay, what? Okay, man blev sådan slået ned på et tidspunkt. Men det er fint nok. What? Okay, det er et vildt drop til sidst. Er du med? Er det? Ja. Wow! Okay, det var fedt, det der. Hvorfor svømmer jeg så langsomt? Jeg vil også svømme lige så hurtigt som dig, Cedis. Jeg ved ikke, altså er du bare langsom til at tage vandrutsjebanen, eller hvordan? Det ved jeg ikke. Nu skal du hele vejen op den anden vej. Nej, altså jeg svømmer. Okay, det går hurtigt. Ja. Nå ja. Jeg er hurtig til at svømme. Det må man da nok sige. Hvad er det herinde?
Det der, det er Springvand Cities. Nej, ikke det. No. Washrooms. Washrooms. Ah! Oh! Hvad? Man kan flush tilbage til spawn. Ej, det gider vi altså ikke. Jeg gider ikke blive skyllet ud mere nu. Nej, jeg vil heller ikke skylles ud. Change room. Vent, vi er tilbage ved indgangen. Ej, hvor nederen. Hvordan er vi gået ring? Cities. Skal vi prøve det der? Prøv lige at se dem der. Prøv at se, hvor høje de er. Hvad? What? Okay, okay, okay. Det glæder jeg mig til det her. Hvad er det her? Cities. Prøv lige at gå over i den anden ende. Så skal vi prøve at se, hvem der først får hinanden ned i vandet. Jeg hopper den her vej. Okay. Der er også der er regn herinde. Der er sådan regnvandspartikler ned fra de der. Eller fra den ene i hvert fald. Ja. På min natter. Okay, er vi klar? Ja, jeg er klar. Er du? Jeg er klar nu. Okay, man må altså ikke skyde. Det skal kun være slå. Ej, okay, David. Ja, 3, 2, 1. Vi skal få hinanden ned i vandet. Go! Nej. Kom nu her. Jeg kan ikke slå. Hvorfor kan jeg ikke slå? Let's go. Jeg vandt. Yes. Vent, jeg kan ikke... Når jeg sprinter, kan jeg ikke slå. Nej, det er godt nok ærgerligt. Det betyder bare, at du er tabt. Så det er fint. Hvorfor kan jeg ikke slå, når jeg sprinter? Prøv at se her. Nu kan jeg ikke slå. Når jeg ikke sprinter, så kan jeg godt slå. Så jeg kan godt slå, mens jeg sprinter. Ja, så er det jo klart. Okay, man må ikke sprinte. Jeg vil lige prøve igen. Jeg vil have revanche, Cities. Okay, fint nok. Så tager vi revanche. Hvad er det her? Ice cream. Vi skal have is bagefter. Kom nu, David. Nu skal vi altså lige hurtigt. Vi skal så meget have is. Okay, nu gør jeg det. Kamp. Ja, klar? Men ikke noget med at sprinte, okay? Okay, du sprinter. Sådan der. Ja, jeg skal bare lige over til dig. Sådan der. Der. Kom så. Nu er der revanche. Jeg kan mærke det. Nej. Kom nu her. Nej! Ja! Nej! Jeg er den bedste i hele verden! Hallo? Nej, hvad laver du? Men, hvor blev du af? Ja, du slog mig ihjel, Cities! Hvordan kunne du dø til det der? Indgangen. Hvordan kunne du dø til det, altså? Ja, men altså, det er totalt dårlig stil. Hallo, jeg vil gerne ind igen. Hallo? Hallo? Det vil jeg kunne bare løbe ind. Hallo? Du kunne bare løbe ind. Nå, nu skal du have hævn. Okay, nej. Jeg mener, jeg skal have hævn. Så stop vi. Så, Cities, stop. Vi har ikke tid til det der. Vi skal have is, og så skal vi prøve den store høje rutsjebane. Vi skal op på den store høje rutsjebane. Jeg glæder mig. Prøv lige at se, hvor stor den er, mand. What? Hej, jeg vil gerne have en stor københavnerstang med ekstra guf og chokolade på toppen. En københavnerstang med ekstra guf og... Ja. En københavnerstang, ikke sådan en ispind? Jeg vil gerne have den i en vaffel. Ved du hvad, David, jeg tror, jeg skal op og prøve... Jeg skal op og prøve rutsjebane. Ja, vi skal op og prøve dem der. Okay, hvordan kommer vi derop? Den der... det er løgn. Vi skal løbe hele vejen. Er der så langt derop? Ja, kom nu, David. Hvorfor har de ikke lavet en elevator? Kom nu. Jeg får da ondt i benene, før jeg er over halvvejs. jeg har ondt i benene, Cities. Ja, du behøver ikke brugt dig, David. Ved du hvad, skal vi lave et race heroppe fra? Jeg ved, hvordan man kommer hurtigt ned. Hvordan kommer man hurtigt ned, så? Nej. Der hopper man ikke ud fra. Det gør man ikke. Nej. Okay, er du sikker? Ja, der kommer man ikke til at overleve. Det gør man ikke. Nej, jeg tror godt, jeg kan komme ned her. Ja, men så er man rigtig død. Og det kan vi ikke have. Okay, så vi tager rutsjebanen. Ja, vil du have en orange? Hvad for en farve er din yndlings? Jeg tager en orange. Jeg tager den lille laser. Okay, 3, 2, 1, go! Okay. Kom nu. Jeg skal vinde det her. Så hurtigt. Kom nu. Du er sindssygt hurtig jo. Ja. Jeg vandt. Nej, jeg vandt. Jeg er langt foran dig, det kan du se. Farveblind, okay? Jeg troede, jeg var på den lille. Troede du var på den lille? På den lille, ikke? Du var på den orange, jo. Ja, så leger vi bare det. Nå, vi skal videre. Ja, vi skal. Okay, hvad kunne man med? Vent, er det et vandland? Jeg vil prøve den her. Ej, den er nederen. Det der, du bruger bænke, David. Altså, det er jo ikke en forlystelse. Sådan. Hvad er det her? Lazy River? Hvorfor er der et får ude i vandet? Ja, det er fordi, der er et får, så hedder den Lazy River. Nå, det er på den måde. Nu forstår jeg... Hvad? Du skal ikke skyde mig! Det er bare for sjov. Flippity, flippity, flop, flop. Flippity, flippity, dop, dop, flip. Yep, den skal vi op og prøve. Jeg ved ikke, om jeg tør det her, David. Det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Selvfølgelig gør du det. Oh my god. Så farlig er den heller ikke. Den anden, den var højere. Det er det ikke engang farligt. Så ja, okay. Vi springer i køen over. Tralalalalaj. Oh my god, hvad tager du for det her? Tager du den lyserød? Okay. Hvad tror du, man skal? Jeg tror bare, du skal klikke på knappen. Det er frit fald. Er vi klar? Okay, vent. Jeg skal lige ind. Vi trykker samtidig. 3, 2, 1. Nu! Okay, vi skal se, hvem der først skal gennemføre. Det er loop. Er det loop? Ja, du skal svømme rundt i loopet, og det er svært. Fordi vi må ikke drukne. Åh nej. Åh nej, det skal gå stærkt der. Altså, jeg tror, jeg drukner. Ja, det tror jeg også, jeg gør. Åh nej, vi prøver. Kom nu. Ej, det er altså ikke godt der. Au! Nej. Det er skidt der. Cities, jeg drukner. Nej! Jo! Jeg drukner også! Spis. Kom nu, Cities! Kan du overleve det? Nej, jeg var lige ved at komme igennem. Hvorfor er det lavet sådan, at man kan drukne i en vandrutsjebane? Det er da ikke særlig børnevenligt. Nej, altså, jeg ved ikke lige, hvorfor man kan drukne i en vandrutsjebane. Det er altså en dårlig park, hvis man kan drukne i en vandrutsjebane. Det var ikke så godt, det der.
Ved du hvad, David? Sættes. Prøv lige at se derude i horisonten. Kan du se det samme, som jeg ser? Et kæmpe tårn, måske? Den skal vi prøve senere. Det skal vi prøve senere. Men nu skal vi over og se, hvad der ellers var i den her retning. Vi løber lige sådan i den vej. Ja, skal vi ikke det? Okay, fint nok. Åh, vent, se her, se her. Hej, jeg vil gerne bestille min... Hvad? Vi har lige været her, David. Altså, vi har jo lige bestilt is før. Og du fik ikke din københavnerstang, men... Okay, så vil jeg prøve den her. Det er stadig en bænk. Det er jo ikke en rutsjebane, det der. Ej, var du altså bare nederen. Du sagde, du ville prøve det hele, og så... Når jeg så prøver... Vi skal bygge et sandslot! Ja, ved du hvad, David, jeg tror, jeg smutter videre. Kan du ikke bare blive der og bygge sandslot? Jeg er i gang med at bygge sandslot. Okay, det er super. Ved du hvad, jeg tror, jeg bare videre og finde nogle forskellige ting. Sådan, jeg har bygget det. Jeg kommer nu. Ja. Oh my god. Oh my god. Åh, den er også nederen. Oh my god. Jeg løber videre uden dig, så. Det er fint. Jamen, har du overhovedet prøvet den her, måske? Nej, David, det er jo ikke rutsjebaner, det der. Det er det der, de største rutsjebaner, der er i hele Minecraft. Hvad er det her for noget? Oh, det skal jeg prøve. Hvor er du henne? Jeg er oppe med noget, der hedder Ziggy Zag. Ziggy Zag? Ja, det er mega cool. Det er en rød og en gul rutsjebane. En rød og en gul. Hvordan kommer du derop? Jeg er gået herop af trappen. Jamen, hvilken trappe? Den trappe, der er herovre. Det er lige ved vandlandet. Åh, den der. Hedder den Ziggy Zag? Det gør den. Yep. Okay, er det den, jeg er på vej op ad nu? Det tror jeg, ja. Okay, jeg kommer nu. Oh my god, den ser sej ud, den her. Ja! David? Ja? Jeg vil altså gerne have den røde, fordi at det er min farve. Okay, så tager jeg den her, den hvide. Ved du hvad, jeg vil faktisk hellere have den gule. Den ser bare lidt sejere ud. Jeg ved ikke, altså der er sådan vand, der kommer ned oppefra og sådan noget. Men okay, hvordan kører den? Men, wow! Men Cetis? Prøv at se! Cetis? Ja? Jeg skal sådan lidt, jeg skal på toilettet. På toilettet nu? Ja. Ej, vi er altså lige nødt til at tage en rutsjebane. Altså. Kan vi så ikke bare tage den gule? Begge to? Okay, men så tisser jeg bare igennem rutsjebanen. Nej, det gør du ikke. Du må lige holde dig, ikke også? Du må lige holde dig. Kom så, David, vi skal afsted nu. Kom. Okay, jeg er på vej. Yeah! Ja! Woo! Go! Wow! Okay. Jeg er under vandet. David, jeg har lagt mig ned i rutsjebanen. Det er dumt, det her. Det er dumt. Jeg kan ikke komme frem. Ah! Okay, kom nu! Hvad laver du, David? Nej, du skal ikke sidde der. Nej. Jeg står lige og tisser. Det kan man ikke der. Hvad? Det gør jeg altså lige. Hvad er det, du laver? Jamen, jeg er nede lige om lidt. Okay, bare lige på vej dernede. Jeg løber op igen. Jeg skal ikke... Nej. Det vil jeg faktisk slet ikke være en del af, det der. Oh my god, hvad er det her for noget? Hold da helt op. Er det her parkourbane? Hvad var sejt? Ude midt på vandet. Okay, det skal jeg prøve, det her. Jeg ved, hvor David blev af. Okay, han forsvandt bare. Fint nok, jamen så prøver jeg bare igen. Jeg skal op og prøve den røde. Go. Jeg skal bare op ad trapperne her. Og så skal vi prøve den røde. Altså, den så vild ud. Det var lige noget, der var sådan et drop. Vent lidt. Vi skal nok lige hurtigt. Kan vi reload vores gun her? Måske. Okay, det kan vi ikke. Vi prøver den røde. 3, 2, 1, stop, nu! Stop! Nej! Hallo, kan du lige komme op igen, du? Så tror jeg lige, du kommer op her igen, du. Jeg kan ikke komme op nu. Så må du lige komme ned i bunden. Det er simpelthen for groft, det her. Hallo, kan du så komme ned i bunden, du? Hvad er det her for noget? Hvorfor blev jeg bare stoppet på den måde? Okay. Det går rundt her. Hallo, du! Kan du så lige? Hej. Så lytter du lige efter her. Har du slet ikke læst reglerne? Undskyld mig. Læst reglerne? Hvilke regler? Ja, der er faktisk regler, at man ikke må have badebukserne på omvendt. Jeg har jo ikke badebukser på. Ja, det er netop problemet. Jamen, jeg har dem jo ikke på omvendt, hvis jeg ikke har badebukser på, vel? Altså, så kan man jo ikke have dem på omvendt. Men reglen siger, at man ikke må have dem på omvendt. Så det vil sige, at man skal have dem på rigtigt, og du har dem ikke på rigtigt. Jeg har dem jo på rigtigt. Altså, det har jeg jo. Nej, for du har ikke badebukser på. Jeg tror lige, du kommer ind på mit kontor. Kan du så komme med her? På dit kontor? Hvad? Jeg har ikke gjort noget. Kom så her, du. Ved du egentlig, hvor David er henne? Nej, jeg ved ikke, hvem David er. Måske han sidder fast i en vandrutsjebane. Det sker tit. Kom. Okay, hvor usikker er den her park lige? Ja, nu slapper du lige af. Godt så! Er dit kontor på en grill? Ja, nu skal du lige høre her. Okay, det er hvor mange personer skal du have til dit bord? Hvad? Ja. Undskyld, hvad? Jeg skulle ind på kontoret for at snakke med dig. Jeg skulle ikke ind for at bestille mad og bruge penge. Ja, er det bare to personer, hvis du har en kammerat? Nej! Det er i orden, I kan sidde her i hjørnet. Hallo, undskyld mig. Prøv mandpistol der, ikke? Jeg skal ikke spise noget lige nu. Jeg er faktisk ansat i markedsføringsafdelingen, og mit job, det er at skaffe kunder til den her grill. Så det her, det er simpelthen min metode. Du skal ikke blande dig i mine metoder. Kan du sætte dig ved bordet? Men du kan jo ikke sige, at du er livredder og sige, at jeg gør noget forkert, og så bare hive mig ind på din restaurant, for at få mig til at købe det er jo en del af min markedsføring. Jeg er klædt ud som en livredder. Du skal ikke skyde mig. Jeg bliver ved med at skyde dig. Jeg kommer til at blive ved, og jeg gør det for evigt og altid. Kan du så lade være med det? Nej, fordi du skal ikke
Nej, må du, jeg gider ikke det. Jeg gider ikke det. Jeg smutter igen, ikke også? Så må er du, det et bord til tre, så? Nej, vi skal ikke have noget bord. Jeg skal ud på vandrutsjebaner, ikke også? Det her, I det skal her, have vores jeg... grillmad. Nej, jeg skal ikke have noget grillmad. Nej. Jo, I skal have vores grillmad. Jeg skal ikke have noget... Okay, jeg løber væk herfra. Det kan jeg godt for... Oh, ja, det er orden. Du henter lige din ven, så kommer du bare tilbage. Jeg reserverer et bord til nej, fem. Nej, nej. Jeg skal prøve det her. Hvad er det her for et vandland? Oh my god, man kan parkour op og alt muligt. Og jeg glæder mig til at prøve de hele store forlystelser lige om lidt. Eller helt store rutsjebaner. Der er den der. Hvor var det overhovedet, den var henne? Derovre, prøv at se, hvor stor den er. Og der er også nogle andre faktisk, tror jeg. Vi skal prøve meget endnu. Det bliver fedt, det her. Og hvad er det? Der er regnvandsbassin eller sådan noget. Åh, det er cool. Det her er cool, det er jo. Og hvad er det heroppe? Mere regnvand. Oh my god. Hvor højt op kan man lige komme? Hvad? Men hvad gør den her knap? Hvad? Så laver den vandfald ned herfra oppefra. What for cool. Okay, ja, vi tager lige vandrutsjebanen. Oh my god. Det går vildt for. Men hvem er du? Hallo? Hallo. Hej. Hej. Hej med har dig, du men... set mit barnebarn Konrad? Konrad, der er altså ikke nogen Konrad her, tror jeg. Han blev væk i en vandrutsjebane for 18 år siden. For 18 år, altså så tror jeg ikke der er nogen her mere der hedder Konrad. Jo, Connor, han sad fast i en vandrutsjebane, og de sagde, at de nok skulle finde ham. Det er 18 år siden. Jeg har let efter ham lige siden. Hvad er dit navn? Mit navn, det er Bente. Okay, Bente, men prøv lige at høre her. Altså, hvis han har siddet fast i en vandrutsjebane i så mange år, tror du så egentlig ikke, at han er sådan kaput borte, du ved, sådan helt ned i graven, sådan farvel op i himlen? Jeg tror bare, at de har en rigtig lang vandrutsjebane. Conrad, han plejer aldrig at sidde så længe fast. Jamen, 18 år. Det er, altså, jeg ved ikke, jeg synes bare, det lyder som lidt meget. Altså, jeg føler ikke, at man kan sidde fast i en vandrutsjebane i så lang tid. Åh, men så kender du vist ikke Conrad. Jeg skal altså finde Conrad. Vil du hjælpe med at finde ham? Altså, jeg har faktisk ikke tid. Nå. Nej, det har jeg ikke. Det er fordi, jeg mangler stadig at prøve masser her i vandparken. Og jeg mangler faktisk lige min ven David. Han var jo lige på toilettet. Eller, det var han ikke rigtigt. Han sad op i en vandrutsjebane for at... ja. Det er fuldstændig meget. Det skal vi slet ikke snakke om. Men jeg leder lidt efter ham, faktisk nu. Så du kender også nogen, der har siddet fast i en vandrutsjebane? Nej, altså, han sad ikke fast. Han gjorde det sådan mere med vilje. Det var fordi, han skulle på toilettet, og han kunne ikke holde sig. Så han sad vel bare og gør det op i vandrutsjebanen. Og det var lidt ulækkert faktisk, men, for jeg kørte i vandrutsjebanen lige nu hvis, hvad nu hvis han har mødt Conrad, så? Han har ikke mødt Conrad. Det har han ikke. Det tror jeg. Jeg tror, Conrad han er væk. Han er nede i jorden, op i himlen på samme tid. Han er sådan lidt rundt omkring. Ja. Ja, nå. Ja, det er ikke så godt. Jeg må ud og lede. Jeg er 81. Okay, Bente, vil du være? Jeg tror, vil det ikke være en idé for dig at tage på et plejehjem eller sådan noget? Det er bare, altså, jeg ved ikke. Det er mest bare fordi, du virker lidt rundt på gulvet, siden du tror, at Conrad stadig er i live, du ved. Okay. Bare efterlade Conrad her. Jeg har lovet hans forældre, at han nok skal komme hjem igen. Og vi har det en super sjov weekend, men det er 18 år siden. Ja, ved du hvad, Bente, ja, du må fortsætte en god søgen efter Conrad, ikke? Og så tror jeg smutter ud. Ja, okay, det er orden. Conrad, er du herinde? Hallo? Oh my god, hvad er Conrad? Det her for noget? Altså, vent, er det her en jacuzzi? Der er en jacuzzi, det er varmt vand. Oh my god, det er fedt der. Og hvad er det herovre? Oh my god, man kan spille volleyball og sådan noget. Hvad, hvor fedt! Oh my god, det glæder jeg mig til at prøve. Det skal jeg prøve sammen med David. Det er helt sikkert. Oh, hvad er der andet her? Der er det der mega fede rutsjebane! Oh my god, det er cool der! Okay, men vi skal finde ud af, hvad vi skal prøve som det næste. Vi skal finde ud af, hvad vi skal prøve. Er der ikke noget mere stille og roligt? Noget, er der nogen, er noget gennem nogle grotter? Eller sådan noget? Det kunne være sejt. Det mener jeg faktisk, jeg så i reklamen. Der var nogle grotter et eller andet sted. Åh, det er også frit fald! Man kan falde direkte ned der! What? Okay, det er sygt. Det er sindssygt der. Okay, hvor er det den der grotte her hen? Jeg mener altså, jeg så en grotte. Oh, David! Hallo? Hallo? Du? Hej? Du er tilbage? Ej, hvor fedt! Jeg var lige okay. Jeg var lige oppe i, hvad hedder det, oppe i information. Fordi jeg skulle åbenbart lige aflevere et barn, der hed Conrad. Han var åbenbart blevet fortabt eller jeg ved ikke lige, I don't know. Du har ikke lige op fundet, til information. Du har ikke fundet Conrad, vel? Jo. Ved du, hvor længe Conrad har været væk? Ja. Nej. Hvad? Conrad havde været væk i 18 år. Nej, det kan han jo ikke. Altså, han var det, kun 25. Det skal lige siges, David. Det er altså mere end, hvad jeg er alder. Du ved sådan. Jeg er 17, ja. Ikke? Og han er kun 25, og han virker altså fuldstændig normal. Altså, han var bare sådan, han var bare blevet væk. Du ved godt, at hans... jeg ved ikke hvem det var, men en, der hed Bente, lidt efter ham. Og har lidt efter ham i 18 år. Okay, nå. Jamen, altså, han sad bare deroppe, så... Du kørte altså også forbi ham. Var han også der? Altså, jeg stod der i krogen. Kan du huske, jeg stod der med den der, med den fremme. Og så stod jeg der, og så svingede lige lidt rundt med den, og så stod jeg tisset der i hjørnet, ikke? Og så, og så lige pludselig, så er der bare en, der prikker mig på skulderen og spørger, hvem jeg er. Så han var også fast i den rutsjebane? Mm. What? Okay. Han sagde, det var hans tishjørne. Hvad?
Så ja. Du har tisset i hans tis, Jørgen? Åbenbart. Det er okay. Åbenbart hans. Det er altså lidt mærkeligt at gøre, tror jeg. Ja. Det, man tisser heller ikke normalt i rutsjebaner. Men ved du hvad, det er også lige meget. Kan du huske den der grotte, vi så i reklamerne? En grotte? Ja! Ja! Skal vi ikke prøve at finde den? Jo, jo, jo! Det må være den her lige her! Nej, nej. Juhu! Yeah! Ej, det var sejt, det der! Hvorfor gik... Det var et springvand, eller sådan noget. Altså, David, det du der var jo ikke... Du selv springvand. Det var ikke en grotte, det der. Okay, hvor er der så en grotte, om jeg må bede? Jeg tror, der er en grotte om bag ved noget af det her. Det ville næsten ikke give mening andre steder. Vil det det? Nej, det tror jeg ikke. Okay, jeg ved ikke, hvor det skulle være. Sættes! Vi skal derover i det hvide, den hvide bygning. Der er sindssygt god mad, her. Nej, vi skal ikke derover. Nej, okay. Ved du, hvad der skete? Nej, ved du, hvad der skete, mens du var væk? Der kom en livredder hen til mig. Og så sagde han, jeg havde gjort noget galt. Og så sagde han, jeg skulle følge med ind på hans kontor. Så førte han mig ind på grillen der og bad mig om at bestille bord til 3 mennesker, og vi er kun 2. Ej, det er da ikke rigtigt. Han har prøvet at snyde mig her meget. Vi skal ikke derover. Det er den sidste restaurant. Nå, men jeg går altså lige på toilettet, fordi nu skal jeg altså... David, du har lige været på toilettet. Ja, men jeg skal nummer 2 nu. Det kan man jo ligesom ikke lave en matro tilbage, vel? Så yes. Okay, fint. Jeg leder efter den der grotte. Jamen. Ja. Okay, hvor kunne den grotte være henne? Altså, det må være et eller andet sted. Altså, hvad er det her for et område? Altså, det virker jo ikke, som om der er nogen grotte her. Gør det? Der skal være en grotte et eller andet sted. Vent, derover måske! Det der kunne godt ligne noget grotte. Stop! Hallo! Ja. Hallo, du der! Du må ikke løbe på de glatte fliser! Nej, men du er stop dog af, ikke også? Nu løber jeg videre. Hallo! Kan du så holde op med det? Jeg skal herover, ikke også? Stop! Hvor er det henne? Hvad er det, jeg skal prøve? Nu skal jeg lige se. Er det her? Jeg har fundet det! Amazone Adventure, det stop! Der! Stop! Man må ikke prøve den her, når det er regnvejr! Det regner jo ikke. Nej, men... Men vejrudsigten siger, det regner om et par dage. Jamen, præcis. Derfor kan jeg godt prøve den nu, ikke også? Ja, men du ved jo ligesom ikke, hvor lang tid den her rutsjebane, den tager. Eller den her forlystelse. Nej, okay, men de var i hvert fald ikke et par dage. Ja, det ved du jo ikke. Vi har da haft nogen, der ligesom har været her i ret lang tid. Ja, jeg har godt hørt om Konrad, ikke også? Men prøv, det er slet ikke det, der skal handle om. Ja, nu venter jeg på David her, og så skal vi prøve den her sammen. Så kan du David! ikke smule tilbage til din grill? Jeg tror, at ham der, David, han gerne vil over og prøve vores grillmad. Det tror jeg ikke. Jeg har lige fortalt ham om, hvor dårlig indflydelse du havde på mig før, da det var, at du bad mig om at bestille bord til 3 mennesker, og vi kun var 2. Så derfor, så kommer vi ikke til at prøve din grillmad. Det gør vi ikke. Du kan godt smutte igen, ikke også? Ej, for pokker, hvorfor er det min markedsføring bare aldrig virker? For aldrig nogen kunder! Jeg kender det godt. Eller det gør jeg jo faktisk ikke, men... Men ja, okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan få noget vand i den her, men det er fint nok. Der sker de vildeste ting lige om lidt i videoen, men inden vi lige fortsætter, så skal vi selvfølgelig have dagens joke op på skam her. Og i dag, der er det Alma, der kommer op på skam, som har skrevet, hvad for en hule lugter egentlig mest? Svaret selvfølgelig, det gør armhulen. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du godt så kunne til at komme op på skam i min næste video, skal du bare gå ned og skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også være en joke, du sørger for det på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. By the way, er du ikke subscribed, så skynd dig ned og subscribe. Det er helt gratis, og der er ingen grund til, at du ikke gør det. Og nu er vi jo altså på vej 60.000 abonnenter. Vi ramte 50.000 for ikke så længe siden. Og tusind tak for responsen på min 50.000 subscriber special. Okay, jeg tror, at jeg skal være... Jeg er klar til det her nu. Hvad er det herinde? Grab a raft. Oh my god. Er det... Vi kan få båd. Okay, jeg skal altså vente på David her. Jeg skal vente på David. Hvor blev han af? Skulle det ikke bare på toilettet? Okay, det er altså en lille smule mærkeligt, det her. Det er det godt nok. Vi skal altså også op og prøve det der citrus twister og boomerang. Oh my god, de ser sindssygt ud også. Cheers, hallo. Men hvor er du henne, David? Kom nu herind, jeg står og venter på dig. Jeg har ventet på dig så længe efterhånden. Hvorfor var du der? Hvad? Jamen, jeg har da været her hele tiden. Skal vi sejle sammen? Hvordan? Jo, det kan vi da godt. Okay, vi tager den bare stille og roligt, ikke? Vi men, skal jo opleve det hele. Jeg har altså allerede prøvet den. Ej, okay, så kan vi altså godt sejle lidt hurtigere end det her. Ja, det kan vi altså godt. Hvad? Hvorfor har du allerede prøvet den? Ja, altså herover der kommer der en løve. Der kommer altså ikke nogen løve, tror jeg ikke. Nej, det er også bare en prank. det kom nu, se lidt hurtigere. Jeg sejler så hurtigt, vi kan, ikke også? Nej, det gør så virkelig langsomt. Nu er vi inde i grotten. Wow! Okay, det ser vildt ud der. Det ser sindssygt ud. Hvad? Og hvad er det her? Ej, det er så virkelig cool. Hov, stop, pause! Sættis, pause! Vent, hvad? Der var noget, der åbnede. Ja, nu venter du lige. Sættis, jeg stiller mig lige her. Jeg skal nemlig lige noget. Vent, se. Så. Nej, der var noget, der åbnede herovre før, David. Ja, men jeg skal lige noget. Du må lige, Hvorfor er den lukket igen nu? David, det er lidt mærkeligt, det her. Ja, jeg tror ikke helt, du forstår, hvordan man gør. Jeg har fundet stedet. Jeg skal ind! Jeg vil også med. Hvad? Nej, jeg synker! David! Hvad gjorde du? Min båd sank. Okay, jeg skal have den op igen. Hvorfor? Se, det der åbne nu! Men det kommer igen, Er du klar? Nej, den gør ikke. Nej. Man skal over og trykke på den herovre. Okay, du åbner bare. Den er åben nu. Skynd dig. Jamen, jeg tror du ikke, man skal have en båd. Nej, det skal man ikke. Det hvorfor er synker båden? Jeg er inde. Men hvad? Hvad er det her? Hvad er der dernede? Et vandtårn keycode. Og jeg har fået en skulk. What? Okay, det er mærkeligt.
Hvordan kom du igennem? Så kan man gå tilbage. Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg kom igennem der, David. Det er, man skal gå ind i det der string. Der er et string lige her. Nå, sådan her. Vent, jeg har den. Okay, kom så. Se, nu åbner den. Ej, det når man altså ikke. Det åbner nu. Okay, måske åbner den ikke. Nej, det tror jeg ikke. Det er fordi, jeg trykkede på den før. Jeg nåede igennem før. Okay, David, vi skal videre. Og hvad var der? Der var, okay, vi skal videre. Jeg fik sådan en skulk med protection 4 på en blok. Det er lidt mærkeligt. Men det er fint nok, vi har den nu. Ja. Ui. What? Hvordan kom vi op der? Åh, det var sejt. Okay, er vi... Hvor langt er vi nået? Åh, er vi færdige nu? Du kan ikke bare få os til at blive oversvømmet af det der, altså. Nej, det var bare for sjov. Men Shadis? Ja? Vi skal over og have grillmad. Nej, det skal vi ikke. Vi skal op og prøve den helt allerstørste nu. Ej, mand. Er vi klar på det? Det er den allerstørste deroppe. Og det er det sidste, vi prøver i dag. Har du prøvet den der lyserøde og blå en? Nej, men er det ikke lige meget? Okay, vi skal op og prøve den sjove. Ja, vi skal. Åh, vi skal prøve den lyserøde der. Se, det er nej, den er under konstruktion. Under construction? Ja, men det tror ikke, man kan prøve den alligevel? Nej, jeg tror ikke, det er en forlystelse faktisk endnu. Der står jo ikke, do not try. Nej, men der står heller ikke, at man skal prøve den. Men der er også det der fritfald. Det skal vi også lige prøve. Det der, det er en fritfald, ja. Ej, det ved jeg altså ikke helt, om jeg tør. Vi skal lige over på den anden side her. Det kan vi altså godt lide. Okay, ja, er vi klar? Vi skal altså prøve fritfald. Tror du, det her er sådan et kapløb eller et eller andet? Det kunne det faktisk godt være. Men du, altså, der er vi kapløb som det sidste. Vinderen går frem med 5.000 kroner. Hvad? Nej. Vinderen går frem med at taberen betaler for grillmad. Nej, vi skal ikke have noget grillmad, jo. Jo, jeg har hørt, det skulle være virkelig god mad. Ja, og jeg kommer ikke til at betale til ham der. Det gør jeg ikke. Hvem ham der? Ham der, livredderen der. Nej, er det derovre? Jeg går først. Du skylder mig grillmad. Nej, jeg gør ikke. Okay, er du klar? Ja. Vil du prøve først? Ja, det kan jeg godt. Okay, ja, for jeg skal lige se, hvordan man gør. Er du klar? Det er ikke, fordi jeg ikke tør. 3, 2, 1. Så der. Oh my god. Okay, det går stærkt. Men hvad? Man kom sindssygt hurtigt ned med det der frit fald. Jeg prøver nu, er du klar? Ja, kom så. Okay, jeg kommer nu. Og... Hvad? Okay, det var vildt, det der. Det er så sindssygt ud. Okay, er vi klar til den allersidste vandrutsjebane? Det er altså her, hvor vi skal lave kapløb. Nej, okay. Så skal vi se, hvem der er bedst, jo. Ja, det skal vi. Og det bliver sjovt. Jeg tror, jeg er bedst. Nej, det tror jeg ikke, du er. Det tror jeg ikke. Det er jeg. Det sidste, der kommer derop, er dårligst. Nej, det er altså ikke sådan, det fungerer. Jo, det er. Sådan der er deroppe. What? Du er langsom. Hold da op med at sige sådan. Okay, David, jeg gør klar på pladsen herover. Er du klar? Okay, 3, 2, 1. Men jeg kan ikke nå den. Jeg kan ikke nå den. Huh? Vi skal nå knappen. Er vi klar? Ja, så... Ja! Go! Okay! Men okay, vi skal lige følge med vandet. Nej, du må ikke bare løbe, David. Altså, det der, det er jo snuderi. Jeg løber heller ikke. Nej. Det er jo snud, David. Altså, du snuder jo lige nu. Du sagde jo, hvem der var hurtigst. Jamen, du skal jo flyde med vandet ned, ikke også? Nå, tror du så ikke, man skulle have ventet med at tage den? Jo, det kunne faktisk godt være, men altså nu må vi se, hvem der kommer først, ikke også? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Kom så! Vi kan godt det her. Jeg har den, Shadis, jeg har den. Jeg løber. Yes, jeg vandt! Hvad? David, jeg vandt! Nej, du snyder, du var ikke med nede med vandet. Jeg vandt! Okay, fint nok. David, vi skal hjem af nu, ikke også? Jeg vandt den her. Jamen, ej, hallo. Super. Yes! Ej, mand. Jeg har også altid ønsket mig at vinde, altså. Mand.